Godmorgen, 0. B. I dag er det onsdag den 6. januar 2021. Og måske er der også hjemme hos jer en lille bitte smule sne. Man kan i hvert fald se lige nu, at det er vinter, og det er lidt koldt. I dag der er der nogle opgaver, som vi skal lave derhjemme. Det første, I skal lave, det er det her hæfte. Der skal I åbne ind på side 2. Og her på side 2, der skal I tegne noget, der nogle af jeres julegaver. Og hvis ikke I har holdt jul, så kan det være noget, som I har oplevet i juleferien, som I tegner her. Her nedenunder, der kan I eventuelt skrive, hvad det er, I har fået i julegave. Og I kan gøre det med børnestavning. Og hvis det er sådan, at I synes, at det er lidt for svært at skrive noget om julegaverne, så er det også godt at gøre sig rigtig umage med tegningerne og farvelægge den, så man nemt kan se, hvad det er, I har tegnet og fået i julegave. Det er den første opgave her i hæftet. Så skal I om på side 3. Herom skal I tegne noget, der handler om nytår, og det kan være fyrværkeri, det kan være dem, som I har været sammen med, det kan være, hvor flot himlen ser ud, når det bliver mørkt, og man kan se fyrværkeri på himlen. Det er op til jer, hvad det er, I tænker, der skal tegnes her, der handler om nytår. Og hernede kan I skrive, hvad det er, I har tegnet med børnestavning. Og husk, at børnestavning er det, man selv kan skrive, og det, man kan høre, der er i de ord, I skriver. Og hvis man kun kan høre det første bogstav, så er det bare det, I skriver. Det er den første opgave. Og så kan det godt være, at I har brug for en pause. Og når I har haft den pause, så skal I lave noget i det her hæfte. I det her hæfte, der skal I slå op på denne her side. Den første opgave handler om tal. I skal fra prik til prik finde ud af, hvad det er billedet, det skal blive. Det er tallene fra 1 til 20. Når I har gjort det, så skal I over på den anden side. Herover der skal I farve og tælle. Det betyder, her øverst oppe kan man se, hvilke farver figurerne de skal have. Den gule cirkel, den røde trekant, den grønne kvadrat, den blå femkant og den orange sekskant. Når I har farvelagt figurerne, så skal I tælle, hvor mange der er af hver figur, og skrive tallet hernede på linjerne ved siden af. Når I har gjort det, så skal I om på den næste side. Heromme skal I farve og fortsætte mønstret. Så når der er to røde og en gul, så skal der være to røde og en gul, to røde og en gul. Og man fortsætter, indtil man ikke kan komme længere. Og så kan det godt være, at der lige pludselig kun er én rød, men man kan jo ikke fortsætte mønstret længere, end det er. Nede i de andre opgaver, der er det de farver, der er vist, som man skal bruge til de her mønstre. Når I er færdige med det, så skal I have det røde karton. Og på det røde karton, der skal I lave 6 cirkler. I skal finde noget, der er rundt ligesom en cirkel. Det kunne for eksempel være sådan en rund plastikbøtte. Det kunne også være et glas. Det er op til jer, hvad I finder. Den bruger I som model og sætter den på papiret og tegner rundt om den. Så laver I 6 cirkler. Og når I har tegnet dem med blyanten, så klipper I dem ud og gemmer dem sammen med de blå firkanter fra i går, fordi vi skal bruge dem senere på ugen. Så kan det være, at I har brug for en pause igen. Og som jeg sagde til jer i går, så er det jeres far og mor, der bestemmer, hvornår I laver det her, og hvornår I skal have pauser, og hvad det er, I skal, og hvornår. På et tidspunkt, når I måske er færdige med jeres pause, så skal I enten på Ida og Emil, eller på Kaptajn Carlsen. Hvis I går på Kaptajn Carlsen, så kan I gå ind på de af dyrene, som I synes giver mening at arbejde med.
Og husk, at når man laver noget, så skal man, man kan godt gætte på noget, men man skal helst have en lidt forståelse for, at hvis man skal sætte et bogstav ind i et ord, så skal man kunne høre det, hvad det er for et bogstav ind midt i. Og hvis ikke man synes, man kan høre det, så skal man lade være med at vælge det spil. Så skal man for eksempel i stedet for at gå ind og vælge stavelser, eller at finde bogstaver inde hos Muldvarpen Mulle. Hvis I vælger Kaptajn Carlsen, så husk lige, at det skal være noget, som I også kan, så I har en chance for også og måske at få så mange rigtige, at I kan få en historie. Og ellers så kan I jo også gå på Ida og Emil. Og på Ida og Emil, der skal I bruge jeres Unilog, og den ligger også i den blå mappe. Og Ida og Emil har I jo været inde på før, det har I jo også med Kaptajn Carlsen. Og når I har logget ind, så kommer I jo ind på jeres egen Ida og Emil, og så kan I fortsætte der, hvor I har arbejdet. Og det I skal, det er, at I vælger, hvad det er, I har lyst til at arbejde med derinde. Stadigvæk det samme med, at det er vigtigt, at når man arbejder med noget, at man ikke skal gætte hele tiden, men man faktisk også kan se, at noget af det, man laver, det også er det rigtige. Så rigtig god fornøjelse. Jeg håber, I får en rigtig god skoledag. Vi ses i morgen. Hej!